Werfen. Langsom her, så dobbelt RPG, okay? 3, 2, 1, nu! Jeg tager lige en lille sub-break. Ja, jeg tager sådan en lille sub-break, hvis du vil starte.
nøjagtigt på topic. Han er hvid. Bare hold afstand til dem. Jeg er lidt langt væk. Der kommer med dem. Vi skal jo ned også. Ja, jeg prøver at komme. Nej, jeg skyder den ned, bro. Jeg skyder den ned. Jeg røg ned. Nej, sådan er den morgenspattet væk. Ja, jeg skyder, men jeg har det ikke kun i jungle. Der er fucking mange timer derovre. Du er dragon. Han lort på det. Kom, jeg er bag ham. Jeg begiver, det er min, der kommer flyvende. Ramp den ene. Jeg prøver bare at tage alle, der skyder efter dig, okay?